Man lærer af sangen her, der findes en mand til hver. O pige, sæt dig bare ned og have tålmodighed. Hvis tiden dig falder lang, husk bare på denne sang. Lad være og være trist, men tænk på pigerne på en bænk. Katrine og Kis og Lotte og Lis sad sammen på en bænk. Men så gik en rig bankier med Katrine, og så var de tre. Kis, Lotte og Lis, Kis, Lotte og Lis sad stadig på en bænk. Hans ven, som lystigt lå, gik med Kis, og så var de kun to. Ej, så kom min hotte mand forbi. Han sagde, o lorte søde tyrsdag, kan jeg lige og bede i. Nu ventede Lis, den ensomme Lis, alene på sin bænk. Indtil spillemanden kom, så blev bænken da endelig tom. Sådan fik de fire piger, omsider sig hver en frier. Og det var det, de ventede på, således kan det gå. Om dagen man intet ved, før solen er gået ned. Men man har lov at håbe spændt, og der er tabt igen. Katrine og Kis og Lotte og Lis sad sammen på en bænk. Men så gik en rig bankier med Katrine, og så var de tre. Kis, Lotte og Lis, Kis, Lotte og Lis sad stadig på en bænk. Der en svend, som lystigt lå, gik med Kis, og så var de kun to. Ej, så kom en bunde mand forbi. Han sagde, Lotte søde tyrsdag, kan jeg lige og bedre i. Nu ventede Lis, den ensomme Lis, alene på sin bænk. Indtil spillemanden kom, så blev bænken der endelig tom.